alt sammen, jeg vil fortælle jer en ting, og det er, jeg har altid meget spillet Balloon Tower Defense, men det er i dag også at spille det, og jeg er fint nok til det. Jeg skal sige her, et herinde, et heller et her, et ind på kræfter, nej. Se, nej, dem lidt. Prøv at opgradere lidt dem her med det. Jamen, jeg skal bare lige vise jer, hvad det er ude på. Til når man stikker, der er klar den. Den er godt. Så er det blevet placeret sådan helt, og så kommer det balloner om. Det Balloon Tower Defense sæt. Fordi vi har fået det gratis, der er udomsat rabat på det. For lidt tid siden. Det var fedt at få det, du vidste. Jeg har selv set rigtig meget, og jeg ved i hvert fald, at jeg er den der bedste lige nu for mig. Det er bare for en hurtig. Og på den nederste, så er det et camouflage. Sådan. I'm waiting. Nej, du fandt det aldrig. Altså, prøv at du venter over 100. Target. Nej. Du må få opgaven nu. Den er ret god. Ja, på det her, den øverste har lagt noget andet. Den er god. Jeg har den her nede. Den er match. Den er bare aldrig. Der er nogen for det bruger. Jeg er bare der med. Jeg bruger på den her, den er vel jeg bare på der, fordi jeg har hørt det som den allerbedste. Og dem her ved alle jo godt, hvem det er bedst. Det er True Standard. Så skal tage en anden en. Det værste på den her. Jeg har set en fuld opgradering ved sammen. Ja. Så, men lige nu er det også se. Tjener til hurtigt pinden. Så skal bare lige vente. Jeg spiller for evigt, men cola. Jeg ved godt, at der er tydeligt med min pinde lige nu. Og det er meget irriterende, fordi jeg er bare så her vendig. Men altså bare for på helvede, og så må til 2000, så tager det rimelig lang tid, selvom jeg er snart rød. Den er også ret dårlig, men så kan du købe sådan en her, som er en bananfarm. Bananfarm. Det vil jeg bare besøge her nu. Det kan sætte noget alt. Men ja, så kommer der bananer ud, så du vil samle dem. Du ønsker dem bedre. Men lige nu er det også. Du har jo mennesker oprette der. Men du får dem. Så du får dem her. Så tag dem. Men det er bare normalt, men dem skal man købe for pinden. Og det er bare når man køber for pinden normalt. Og lige nu får jeg rigtig mange, men det er det irriterende, så med musli her hele tiden og samle dem op. Så det du får den her. Lotus og sådan band. Så samle dem op. At dem ind og tage dem her. Kun bare den her, det er bare den bedste. Den er stor nok. Hvad stor nok? De bliver dog bare røre. Det er det bedste, synes jeg, det er den her. Det er også for ham her. Måske det var ham, så du dog selv styrer. Vil jeg bare irriterende. Men du er også bare lidt der sådan her. Normalt låst. Så vil jeg bruge den låst her. Og lige nu til den her, hvad hører så? Laser. Mistil eller hvad det her? Det er raketter. Vi kan godt have en laser, det bliver da meget sejere, ved I? Vi kan også den her dum lidt. Og det er om lidt til at få den. Og det er om lidt. For 5 sider var vi halvvejs. Så er det ret til, hvad det er spillet ud på i det også. For jeg er i knibe. Nå. Det var alle 2 blonde. Den var på griner du. Det er tavligt der. Sådan. Og det er nu. Her. Opgradere. Nu vælger pindene bare ind. Altså. Nu er det sådan. What the f... Er det? Nu er det også kommet metalbølger. Glemte helt at sige. Men ham. Vi vil godt have en til at sætte camouflage. Og så det står med missiler ved den. Vi synes det bare, at
Laser de sejre. Laser shot simpelthen. Dyrpasseren. Når dansk du nu. Hvad vil vi have der? Det bliver en. Vi vil godt få den til at være en hej, vil vi det? Ja, det vil være meget sejt. Vil du få en hej? For en Tintas Reds? Det vil også for en Ole, vil du også bare få den til en ørn. Men vi vil godt have dinosauren, den er der sejst. Den tager vi lige. Og sådan en fugl oven i hatten. Eller. Ja, den er sådan til net hat på, men altså. Den er dinosauren meter sejt op på den højde op. Meter. Yeah. No. Når han siger ja, jeg plejer altid at sige no. Og det skal vi have Tyrannosaurus Rexen. Den er bare sejst, altså. 8.000, der damn bro. Og dem. 2 sekunder om chartet. Det er bare nogle snyde der, man. Så bare til vise det. Sådan. Prøv at kigge det her er det også. At den er sej. Jeg tror at den not ligner. Den er mega sej. Så det her, jeg synes nu var. Så nu spørger vi op til en laser. Ja, den er til på tiden. Men ja. Wow. Det hvad er det opgradering? Nej, vi sidder til sådan der. Hvid har jeg sejre. Er du nu Valros dyrplayer? Nej, jeg er det selv ikke dyrplayer. Sejre, vi tager bare frit spil. Det er sjovt nok. Det er bare at spille frit. Det dør ikke så meget. Stadig. Jeg har set det ligesom jeg har 5.000. Godt. Bare 5.000 som en mål. Sådan. Jeg har lige glemt, jeg viser det bedste. Hvorfor viser det nu? Jeg er lige til det, men det ved jeg godt. Så jeg tænder bare lidt til at se nogle folk. Nogle andre store YouTube-spil, det er nok. Til da jeg har større jet. Ja. Jet. Og så lige mere. Og så for mig, der er du til den her. Det er en helikopter. Det er den her. $90.000. Man! Og så. Nej. Det er. Så jeg tror, de har oplevet ham til flere. Kom nu, det er Svend, okay? Hvad smart du har købt? Det har købt mig. Fordi et nok med. Ja, men får man penge jo. Det giver profit til sidste køb. 16. Den er til 19 nye. Ui, hvor jeg vil hellere have den til 19. Og jeg er ny. Jeg er ny. Og det, jeg er ny. Det er godt at høre det på mig. Jeg er fra København. Det er bare sådan lidt let, du. Nej, jeg er fra København. Det ved jeg godt, hun er godt to med min art, så nej. Jeg er fra Nordjylland. Og 20.000. Nej, 10.000 mere, end at man venter et år. Jeg prøvede den her en. Centralt til den sej. Jeg vil hellere have den til Trent. Hallo! Jeg tror det er på dig. Frygtelig kvindemenneske. Hvad hvis bare vi op til den her? Laserkanon. Og plasma. Hvad er det? Nice. Ja, man! Så er de oppe i det. Okay, hvad synes I om det her? Jeg tror, vi er tabt nu. Hele typen, der er så det bedste i mine øjne. Men stadig. Jeg er nemlig den vildeste helt. Hvad er det, du viser til at vise den bagefter?
Awesome. Det er en lille laserskål. Hvis man syg i hovedet. Klubber med den. Nu er jeg alt med 11. Så står bare den der. Og det... Ja. Så bare lave en video om shit. Ja. Stab bare på det selv. Okay. Stab virkelig bare det. Man følger til noget. Okay. Hvad hedder den? Noget super ABS. Jeg gør den. Nu stab vi shit. Den er bare lidt god at sige. Jeg vil bare sige lidt god. Altså, den er ikke det er jo ikke det bedste. I starten, når du får et abetempel. Stor, voldsom. Jo. Den er vanvittig. Så bare lidt. Den er der faktisk også lige viser. Den er faktisk også kommet over lidt. Plasma var det bedste, men det blev vind. 2 sekunder. Men det er altså... Nå, jeg er faktisk jeg er 17. Den tager vi lidt det her. Sol avatar. Nej. Det er også bare... Okay, nu er den lidt god. I er nødt til en stud. Ja, jeg ved godt, den er rimelig god nu. Hov. Jeg ser lige det der, den der. Jeg ved godt, den er... Vi er rimelig OP. Men vi kan godt overleve. Så hvad er det skidt der? Den er vanvittig. Jeg har egentlig fået den fuldt opgraderet. Nej. Så her nu. Handle it. Så får den sådan nogle balloons. Det er de bare super. Det er sådan noget. Den er sindssygt lødses. Den er bare god. Og så hvis jeg bare lige får dem her. Det er der også de blå lige nu. Hvis jeg bare lige får den her. Dødssynd. Permanente pitter. Hvis man bare får dem med os. Altså du vinder et spil sådan her. Den er vanvittig. Den er så underrated. Større pitte. Okay. Nå, ja, altså. Ja, jeg kan godt lide. Jeg kan bare godt lidt lide den, altså. Det er jo fordi, at det er lige præcis min yndlings. Ej, det er det jo ikke. Jamen, det er heller ikke min yndlings. Nej, jeg kan ikke lide den. Jeg har rent faktisk ikke lide den. Det er set lidt ironisk ud, det der. Jeg siger, at jeg ikke kan lide den. Jeg siger, at jeg kan lide den, så bliver det alligevel så 100 manden. Det er bare sådan på den her. Den er... Det er sådan noget. Er det den her med ild? Jo, det er det vist. Så hvad er det, tager vi den øverste vej? BFP. Handle it. De er bare på papir. Større søm. Lænder er ret i det. Okay. Handle it. Jeg troede det som en joke, det var større søm. Jeg troede de ville være... De den der. Nu er der også lige lidt fejl i min YouTube-video. Bare nogen, der er lidt. Meget lidt. Har til helt meget. Jeg tænker bare, at vi afslører videoen nu. Så jeg trækker til, at vi ses. Og kommer endnu en video med det. Vi ses.